fire dele op vores gulvet. Så vi starter med højre fod, og vi går til siden og skubber vores krop med. Så tager vi hænderne og putter dem på hofterne. Så går vi med den anden fod og skubber sådan til vores jakke, fordi vi har nemlig sådan en skoleuniform på. Så går vi tilbage. Og her, der har vi sådan hænderne sådan her, så vi laver sådan en lille vindue for vores sådan hoved at komme igennem. Agtigt. Så hopper vi 1, 2, 3. Så træder vi ned og hænderne på hofterne, og vi slår op til venstre side. Og vi strækker virkelig benene her, og virkelig hænderne op skarpt. Så går vi og siger, sådan er det-agtigt. Okay, lad os starte fra starten af. Så vi går til siden, ind til siden. 1, 2, 3. Ned op. Sådan er det. Herfra, der tager vi venstre ben og højre arm, og så løber vi 1, 2 på stedet. Så træder vi ned med venstre ben og laver sådan hvor vi næsten rører med vores venstre ben, og så tager vi næsten helt vores knæ hele vejen ned til jorden og hælden op. Og så gør vi kors, og så op, samlet ben, så går vi ind med benene og samlet hænder, så går vi 1, 2, det her gør vi 4 gange, 3 og 4. Så tager vi hænderne ned til hofterne igen og går 1, 2, 3. Her hopper vi sammen og ud igen, så vi siger og 4. Og så vender vi os mod publikum og gør det. Lad os tage det en gang fra starten. Vi går 1, her, 2, 3, 1, 2, 3. Ned op. Sådan er det. Løb, løb. Ned og op. Og 1, 2, 3, 4, tilbage, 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 samme, og nu kan vi gøre det med musik.